Hvad er de bedste YouTuber-sange nogensinde? Find ud af det i denne video, hvor vi tager et kig på de 10 bedste sange fra danske YouTubere. Husk, at du kan få et shoutout i slutningen af den her video, men lad os så komme i gang. Nummer 10. Fortnite. Du kan nok godt huske denne sang, hvis du var på YouTube eller overhovedet levede i Danmark i 2019. Dette er jo super smash-hittet fra Jackstyle, som nu har over 3,7 millioner visninger. Det gør den til den mest sete video på Jacks kanal. Denne sang er tydeligvis inspireret af kunstnere fra 2000'erne som Basshunter. Sætningen All Night er også en reference til en anden dansk Fortnite-sang, nemlig Fortnite All Night af Oliver Ly Gaming. Uanset hvad er det blevet en ret catchy sang med et fedt drop, som altid rammer hårdt. Nummer 9. A er for Armor. Dette er en af de sange, som bare bliver bedre, jo mere man hører dem. A for Armor blev lavet af den danske Minecraft-youtuber Mr. Spyplant tilbage i 2019. Den handler om, hvor god han er til Minecraft og hvor mange diamanter han finder. Så må man ikke glemme det ørehængende omkvæd, som man bare kan synge med på hver gang. Det er også en god måde at lære alfabetet på. Eller i hvert fald de første 4 bogstaver af det. Nummer 8. Single Sock. Her er nok den underligste sang på den her liste. Single Sock blev lavet af Moller og Guldborg tilbage i 2018 og bliver stadigvæk lyttet til af tusindvis af folk om måneden. Jeg ved ikke engang, om det er en parodi, men den bruger i hvert fald melodien fra Rickstons Me and My Broken Hearts. Den handler om Moller og Guldborg, hvis dør pludselig bliver ringet på. Udenfor står en sok, som er single og er blevet væk fra sin sokkeflok. I hele sangen prøver de to gutter at finde sokkens venner igen, og til sidst lykkedes det. Så vi fik en glad afslutning og en meget sjov sang. En meget lille del af folk, der ser mine videoer, er rent faktisk subscribed. Det betyder, at de går glip af spændende videoer som denne. Så hvis du ser med og ikke er abonneret, så subscribe da lige. Du får nye videoer hver uge, det er helt gratis, og så kan du altid ombestemme dig. Nummer 7. Roser er røde, violer er blå. Shaz og Mika har ramt 100k. Det er lige hvad de har gjort, og til den anledning lagde de en sang ud, hvor de fejrer det enorme tal, som de har ramt. Shaz og Mika er det perfekte par, som bare har det sjovt sammen og fjoller rundt. Der er alle mulige skøre og tilfældige øjeblikke, som er præcis det, man forventer fra dem. De besøger en Danik i Topgård, som vist er ret irriteret over at se dem. Lad os bare håbe, at de udgiver endnu en banger, når de rammer 200k. Men så skal den altså også være dobbelt så god. Nummer 6. Kendte du dem? Hvordan skal vi have en liste som denne, uden at nævne rapkongen af dansk YouTube, nemlig Johnny G. Gade? I november 2020 udgav han sit diss track på Kender du det, drengene Oscar og Elias. Vi må alle være ærlige og sige, at han totalt ristede dem i dette track. Inspireret af Eminems diss track på Machine Gun Kelly, så er der rigeligt med hårde bars, der disser alt ved dem. Han nævner, at de ikke skriver deres egen tekster, at de stjæler memes og meget, meget mere. Selvfølgelig kom Kender du det også ud med deres eget diss track mod Johnny, men det var nu Johnnys diss track, der fik flest stemmer herpå. Nummer 5. Tesla. Det ser ud til, at 2019 bare er året for YouTuber-sangen. Det var i hvert fald der Alexander Husum droppede sin banger ved navn Min Tesla. Sangen er dedikeret til hans kæreste, som han sammenligner med bilen Tesla. Ja, lidt mystisk, men han får alligevel skabt en ret catchy sang, der er fuld af energi og gode vibes. Ligesom alle hans andre sange, så har denne musikvideo også over de 2 millioner visninger, hvilket er ret imponerende. Det er mere end en tredjedel af Danmark, som har danset til dette hit. Husk at tjekke vores mest utrolige merch ud. Der er trøjer til de smarteste detektiver og de største dino-fans. Der er også en mega sej kæmpe musemotte. Alt dette kan du tjekke ud med det første link i beskrivelsen. Nummer 4. Synger bare. Dette er en af de nyeste sange på listen, og også en af de bedste. Morten Mønster og Anders Theodor har lavet den perfekte popsang, som bliver i dit hoved i mange uger efter du har hørt den. Teksten er lidt random, men det er en del af sangens charme, for ikke at nævne den underholdende musikvideo, hvor de to bedste venner danser og har det sjovt. Selv Mortens lillebror, Max Mønster, skriver: "Dybe og tankevækkende lyrics i lige for skudt afsted der. Ved ikke hvorfor den faktisk lød helt nogenlunde. Well done." Nummer 3. Mester Utrolig sangen. Ja, det er min egen sang, som fandt en vej ind på denne liste. Tusind tak for at stemme på den i kommentarerne. Jeg udgav den her sang tilbage i september, og den var ret sjov at lave og skrive tekst til. Det fede var dog alle jer, der sendte billeder ind, som kom med i musikvideoen. Vi har ramt over 100.000 afspilninger på den, så det er ret fedt at se. Og hvem ved, måske laver jeg endnu en sang, hvis vi rammer 50.000 subs.
Hvis I gerne vil have, at det sker, så lad mig vide det nede i kommentarerne. Nummer 2. Venner for livet. Venner for livet er en af de utallige hits fra multitalentet Albert Dyrlund. Den blev udgivet i 2018 som en af sangene fra hans nye film Team Albert. Selvfølgelig blev det med det samme et enormt hit og har nu over 1 million visninger på YouTube. Den har også et ret smukt budskab med, at uanset om du har alting i livet, så er intet mere vigtigt end familie og venner. Siden jeg ikke tager flere sange med på denne liste, som er lavet af den samme YouTuber, så vil jeg lige sige, at hvis jeg gjorde det, så ville 5 af Albert Dyrlunds sange være herpå. Det viser bare, hvor talentfuld og ikonisk han var. Vi savner din sang, Albert. Hvil i fred. Nummer 1. Cola 24/7. Udgivet i 2020 med over 3 millioner visninger, så blev denne Nicki Topgaard og Chief One sang anset for at være den bedste YouTuber-sang nogensinde. Den har alt det gode, fed instrumental, seje tekster og så selvfølgelig en masse cola. En hver Nicki Topgaard-fan kan den her sang udenad. Hvis du for eksempel at ordet cola blev nævnt over 42 gange i denne sang, lad os også lige nævne musikvideoen, for der er sørme også mange colaer i den. Det viser bare, at Nicki Topgaard både kan lave fede videoer og super gode sange. Men nu har du chancen for at vinde et shoutout. Først skal jeg dog lige give et shoutout til vinderen af sidste videos quiz, og det er Sixen. Tillykke Sixen, du har besvaret alle spørgsmålene fra sidste video rigtigt og får nu din plads i den her video. Sixen er en meget underrated YouTuber, som laver alt fra Minecraft videoer til sketches og sange. Jeg tror hans kanal er lige noget for mange af jer, der ser med, så hvis I synes at kanalen ser sjov ud, så husk at I altid kan tjekke Sixen ud med linket i beskrivelsen. Men videre til quizzen. Er du klar? Spørgsmål nummer 1. Hvem var Fortnite-sangen inspireret af? A. Diplo. B. Skrillex. Eller C. Basshunter. Spørgsmål nummer 2. Hvad fejrede Shaz og Mika? A. 50k. B. 100k. Eller C. 200k. Spørgsmål nummer 3. Hvem har lavet Cola 24/7 sammen med Nicki? A. Mika og Tobias. B. Chief One. Eller C. Flamesman One. Har du alle svarene? Super. Skriv dem ned i kommentarerne, og så vælger jeg en tilfældig person med alle svarene rigtigt og giver dem et shoutout i den næste video. Like og subscribe for at gøre dine chancer om at vinde 3 gange større. Det bliver i hvert fald meget lettere at vinde, og så støtter det kanalen utrolig meget. Men ellers var det alt for denne gang. Jeg håber du har nydt at se med, og så ses vi i den næste utrolige video.